Vi renser jo til det her lige nu. Ja. Wow, nå fuck var det? Det fjerde bane. Nå. Hey, den bane kan jeg godt lide. Den kan vi godt næle. Jeg tror, den er den hurtigste vej, faktisk. Jeg gemmer porten der. Ja. Kan man ikke? På det 2 sekunder, Kost. 2 sekunder. Dit fucking svin. Hvad er der? Ja, jeg har psykose! Undskyld. Jeg har noget her. Jeg har lige... Fuck af med dig, dit dumme svin. Nej, undskyld, det var ikke meningen. Jeg tror bare, det var en bombe. Undskyld. Jeg er bare confident. Hey, vent lige. Undskyld. Jeg slår ham. Okay. Halløj. Skal vi bare slå ham? Jeg kan slå... Slå du ham? Vi skal til højre her. Hvordan? Kom! Hvor er du? Hjælp! Hvor er du dum? Fuck dig! Undskyld! Nu! Løb! Jeg forstår ikke, hvad du mente. Det er ligesom det med fucking Jessica! Altså, åbn døren, Jessica! Jessica, åbn døren! Jessica, åbn døren! Hvor er du henne? Hvor kan du hele tiden miste overblikket, hvor fuck jeg er henne? Det er sammen med, at jeg er piss bartender. Man skal altid sige, at man er fucking bag jer. Ja. Ah! Wow! Fuck, han jukede mig! Gardin, hvad laver du? Kraft helvede! Hvad skete der? Hvad laver du? Gardin, hvad fuck laver du? Hvad foregår der? Nej! Fucking idiot! I got you! Du har ikke lavet andet at fuck mig op lige nu! Jeg er død. Min mus. Min mus. Vi er jo ikke døde. Har du hovedpine stadigvæk? Luk røven. Kan man stikke af fra ham der? Det er jo det, du skal. Oh my fucking god. Ja, du er en fucking retard. Oh my god. Fuck, du er vild. Der var den. Last chance it in. Ja, det er fandme sidste chance for dig. Jamen, det er det. Jeg har aldrig blevet så fucket. Jeg dør så meget, mand. Jeg burde bare gemme mig. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Vi skal have tændt for den fucking generator. Okay. Man bliver så træt. Og i vejen kan jeg til gengæld ikke. Jo. Har du ham?
Jeg lægger lige en bombe her. Let's go! Hui! Wow! Wow! Du havde fortjent så meget A+. Ja, det havde jeg. Jeg er så ked af det. Jeg har fået en ny trøje. Fuck, man. Shit. Og det skulle være den nemme bane. Den der er ikke nem. Jeg fatter ikke, hvorfor du nogensinde... Du har været vrøvringe til den hver gang.